Det her, det skal være stramt. Men se her, jeg kan bruge en sagt med her. Hvis det her det er løs, sådan her, så får han lidt mere plads, når han kommer rundt her. Så er det for løst, det her. Så er alle gode under. Under min her. Kan ikke rigtig få under. Så det der er jo lidt svært. Så der er han nede her. Så er de under her. Det skal være over hans albue her. Helt op ad og ind om vejen her. Der. Det er det allernemmest. Hvis man gør det i bevægelsen, så tager de lige det lige. Ja. Ja. Derovre. Hold tæt her. Så sidder jeg her. Der. Der er ingen grund til, at du går herop og laver en ny lås.